Eventyrene er sluppet helskindet ud af Myrantas skjulested. Men kan de fuldføre deres plan og overbevise byen om, at det er tid til en ny ledelse, når turen går til en Cormac? Starter, hvor vi sluttede sidste gang. Vi har Masakine og Tulmin og Nimue og Mad står i et form for lagerrum. De er lige kommet op af en lem, som de har låst bag sig, og de kan høre banken på lemmen, der så fortager sig efter et par minutter. Så vil jeg lige høre, hvad har Flynn lavet i mellemtiden? Hele den her seance har måske taget en... Altså, det har jo ikke taget mere end 7-8-9 minutter, måske. Har Flynn bare stået og trillet tommelfinger? Nå, men det var noget, altså, sådan, det tog noget tid for os i hans ende, for først, før de fik banket døren ind et par minutter og sådan noget, ikke? Og ja, så har de snakket med dem, og så ligesom overtalt dem om, at jeg har styr på det, jeg skal, hvad hedder det, ud og finde mig en ny dør, ikke? Og så ellers snakke med ham med Bison, og sådan beskrevet, okay, ja, de her, som ligesom jeg har lavet en form for kommunikation. Dem her, de kommer nu. Dem har jeg fået hentet ind fra Don't ask me where, but like I know my people. Og de kommer vil komme ved døren inden for næste time, ikke? Og så ellers også bedt advisoren om at gå ud. Jeg skal lige undersøge det her rum igennem og sørge for alt det er, som det skal være. Okay, så du sender ham simpelthen væk, eller hvad? Udenbart så vil jeg gerne være alene, så jeg kan clear de der illusions, uden at der er noget problem. Ja, okay. Så hvad siger du helt konkret til ham? Ja. Altså, hvad siger du sådan, altså, han står der, som morgenen hører til, kan man sige, ikke? Så hvad vil du sige? De ting, jeg gjorde før, som jeg kan sige, på det tidspunkt har jeg betalt det med, hvem det, altså, de vil jeg gerne sende. Ja, ja. Godt. Hvad hedder det? Vi skal have hvad vil jeg sige til ham egentlig? Jeg vil spørge om, hvad hedder det? Kan du ikke sørge for at gå ud til hovedreceptionen og sikre dig, at det er dem her, der kommer hen, og at det er dem? Jeg sikrer det her sted af, for jeg undersøger det her sted af, for om der er andre problemer. Hvordan kan jeg genkende den? Hun beskriver, hvordan de ser ud. Hun beskriver, hvordan de normalt ser ud. Altså, hvordan Nimue ser ud med hendes horn, og hvordan Tulmin ser ud. Men, ja. Men det lyder... Er det dem, som... Dem, der kom til byen for nylig? Mhm. Ja, de har været i byen mange gange, ja. Ja, men det var jo dem, vi skulle skille os af med, var det ikke? Nej, og hvad hedder det, og uden at trække med, okay, han ved, så ved, okay, han ved mere, end han ved ikke bare en vej, som ved noget. Der er, enhver god organisation har flere lag af, hvem der ved hvad. Du har dine ordre. Okay, brug lidt, persuasion er det jo nok. Ja. Eller deception. Persuasion, det styrer du selv, Deceptive persuasion. Ja, ja, altså det er jo, altså, ja. I virkeligheden kunne det nærmest være intimidation, fordi du bruger din autoritet, ikke? Ja. Så 23 er det laveste, jeg kan slå. Ja. Og jeg slår det. Nu skal jeg lige se, jeg tror ikke, han har så høj wisdom. Jeg skal lige finde ham. Hvad er han? Jeg ruller bare lige der. Nå, jeg er nødt til at finde sheet, for den rullede faktisk godt. hvad fanden er han? Det er wisdom, ikke? Jo. Han er stadig cursed. Han er stadig cursed? Nej, det er kun wisdom saves, nevermind.
Ja, han er desværre spurgt Wisdom Save. Ja, det var ham. Ja, bogholderen. Det er ikke Wisdom Save, det er jo det check. Det er faktisk, Hex vil virke her. Ja. Ja. Nå, det er han. Er vi overhovedet ude af, hvad han lavede der? Så havde han bare for at tage noter, og så kunne han også lige kaste vild magi oveni. Det aner I jo ikke, hvad hans rolle reelt set er. Nej, vi sparkede bare døren ind og begyndte at slå mig i hovedet. Mm-hmm. Ja. Men han er mere intelligent, end han er vis, så han... ja, undskyld, selvfølgelig, jeg stiller ikke spørgsmålstegn med noget. Jeg går ud og ser efter dem. Så han går ud af rummet, så du har det for dig selv. Ja. Døren er selvfølgelig stadigvæk åben, men der er ikke nogen, der står og kigger ind, kan man sige. Nej, og jeg sørger for ligesom at gå rundt og lave et pusle lidt og sådan ting og sager, og sørger for ligesom at på et tidspunkt, så fjerner jeg magi inden og sådan. Sådan så ligesom, at jeg rytter op, ikke? Ja. Ja. Yes. Og så er vi over hos jer andre. I står i det her lagerrum. Hvordan, Ja, vi kan ikke blive her, fordi de ved garanteret godt, at det her, at gangen ender. De ved jo godt, hvor det her sted er. Vi bliver nødt til at komme væk herfra. Ja, korrekt. Hvordan ser I ud? Hvordan ser vi alle sammen ud? Tulminerne er sådan alle. Ja, men er I meget forslået? Hvordan har I omsorg? Hvis jeg kan en helter og går langsomt og... Altså, jeg kan hele lidt, inden vi går herfra. Altså, hele jer, fordi jeg har det okay. Jeg kan hele dem, der har brug for det, men vi har brug for at komme herfra. Jeg kan gøre det samme, og jeg kan gøre det forholdsvis hurtigt. Lad os lige hurtigt samle hægterne, inden vi begiver os ud. Skulle vi komme i kamp hurtigt, efter vi kommer ud af lokalet? Ja, jeg tror, vi kommer i kamp, hvis vi bliver her, fordi de finder os. Ja, så nemlig brudt igennem låsen, tænker jeg. Ja, den her lås kan de ikke komme igennem, men de ved jo godt, at det her hus findes. Så de løber bare den anden vej herhen. Du har fuldstændig ret. Jamen, så må vi jo afsted. Mm-hmm. Ja. Så tænker jeg bare, at vi skal ud derfra. Vi går finde et skur eller andet, altså tæt på. Ja. Og så hele der. Og så opsøg Flynn. Eller ja. Flynn, ja. Som det lyder som en rigtig god plan. Altså det sidste, vi fik at vide fra Flynn, er, at vi skal ind gennem hoveddøren igen. Var det ikke det? Ja, men lad os lige... Ja, korrekt. Lad os komme ikke herfra til at starte med. Okay. Hvordan kan vi komme ud? Hvordan ser det ud? Altså det ligner et lagerrum, som sagt. Der står nogle kasser. Der er nogle, i den ene ende er der to vinduer, og så er der en dør i midten. Jeg går ind og kigger lidt ud af døren. Ja, døren er lukket. Jeg tror, jeg åbner døren først, og så kigger jeg ud af den. Vent lige, inden du åbner døren. Mm-hmm. Hvis jeg lige kravler op til vinduet og kigger, bare sørger for, at det coast is clear, hvis det ikke der står nogen lige ved siden af døren på den side. Ja, okay. Ja. Så det gør masser af. Jeg klinter lige på vinduet og prøver lige at se, om jeg kan se, om der står folk lige uden for døren. Ja, altså det vindue sidder ikke så højt, så du kan godt sådan nærmest bare lige lave sådan en pull-up okay. op og kigge ud. Ja. Og du kigger ud på, og der, det ligner en helt almindelig sådan gade. Det er nok, du vurderer det nok relativt tæt på havnen. Der er ikke vildt mange folk udenfor. Og du kan ligesom du kan fornemme sådan det, eller du kan faktisk høre høre sådan lidt lyde ned fra havnen, ikke? Igennem vinduet, fordi det er ikke sådan et termovindue eller noget. Nej, så okay. du forestiller dig, det ligner en eller anden ikke en gyde, men heller ikke en stor vej. Formentlig okay. ned ved havnen. Du kan ikke se nogen, der står klar ude foran døren eller noget. Okay. Det ser jeg så videre til den vej. Okay, så lad os smutte ud og se, om vi kan finde et sted meget tæt på, hvor vi kan komme os. Mm-hmm. Er der hvad der er huse og skure og sådan noget? Lige... Det er så, du åbner døren? Jamen, ja. Den er låst. Ja. Jeg kigger i mere end tager nøgleklippe, fordi det har jeg. Ellers har jeg, enten har jeg, eller så har... Jeg tror, jeg kan bare ikke huske, hvem der er inde med den. Jeg tror, jeg gav til Tulmin. Og Tulmin har den, så han kommer hen og forsøger at finde rigtig nøgle. Ja. Sådan. Du bruger lige lidt tid på det og finder ud af, okay, den passer nok, den her. Så finder du en, der ser ud til at matche, ikke? Yes. Ja. Og så åbner døren. Ja. Yes, du låser op og åbner døren. Ja. Så lad luften efter os. Så låser jeg skuret efter os, når vi kommer ud på den anden side. Så orienterer jeg mig. Ja. Men altså det er sådan lidt, du ser det, som Masakine også beskrev, at det er en mindre vej,
hvor der du kan se, altså den side, hvor I er her, der ligger flere af de her lager og storage rooms, der ligner rigtig meget hinanden sådan på række. På modsat side ligner, at ligger der også forskellige, altså det ligner ikke, der er ikke nogen sådan butikker eller noget. Det virker sådan meget altså ja, lageragtigt hele det her område, ikke? Og I ser, altså igen, der er ikke selv, du kan se et par stykker, der går med en vogn lidt længere ned ad gaden, ikke? Men ellers ikke, er der ikke så meget trafik her. Mod til venstre kan du lige fornemme, kan du lige se op over en bygning, kan du se masten af et skib. Vi er nede ved havnen, ja. Skal vi finde, har vi ikke været her før? I nærheden i hvert fald, jo, det var i fiskeskur. Har vi en fornemmelse af, hvor vores skur er henne? Altså, ikke, vi har ikke været lige den her gyde her, eller den her vej her, så, men du kan fornemme, det var i hvert fald nede ved havnen, så det vil umiddelbart være til venstre, hvis I vil ned til den. Ja, så tror jeg, vi gør det. Ja. Kan jeg bruge min survival eller sådan noget på at finde det sådan nemt og hurtigt? Men altså, hvis I bare går ned mod havnen, så det øjeblik, I følger ligesom vejen, og den går lige rundt om en bygning, og så kommer I ned, og så kommer I ned til den her, det her åbne stykke, hvor havnen er, I kan se skibe, og I kan se her, der er flere folk, der er fisker og så videre, og der kan I se, altså, lige det specifikke fiskeskur, I var i sidst, det er et stykke længere nordpå, formentlig. Men der er flere andre skure her også. Jamen, jeg tænker også, hvis der bare er en baggød eller baghus et eller andet sted, vi bare kan tage på vejen, jo. Hvis vi skal bare ikke være her. Nej. Ja. Så kan vi ind, lad os tage de her små gyder her, nede ved skurene ved havnen. Så går vi derind. Og så jeg prøver sådan at finde en anden lille gyde, der går ind. Ja, og der er så lidt trafik som muligt. Ja. Og altså, det her, det vil passe lidt uheldigt til omstændighederne, men alligevel være noget, vi har behov for. Så drejer Tulmin på slagkraftige Bertha, så kommer den her lille sådan, kanyle ud af bunden af den. Nu kommer vi bare til at virke som sådan nogle junkier, der fikser ind i gyden. så stikker han dig, Masakine, med den, og så får du 8 tilbage. 8 HP tilbage. Ja, og så får jeg lige mit sidste anlæg, jeg giver dig Cure Wounds på den også. Og 11 tilbage fra mig. Nice. Og hvordan ser du ud, Masakine? Er du stadig ramt? Jeg er en tredjedel bedre, end jeg var før. Okay, det er så fint. Du får en til. Okay, nice. Stikker dig igen. Jeg kan gøre det ret mange gange. Du får en til. Sådan der. Og så får du lige en til. Sådan der. Så har jeg på mål nu. Ja, vi sidder bare og junker. Ja, vi sidder bare og junker hele vildt. Jeg er en fisk, der skuer nede på havnen. Som man gør. Men så igen siger, at jeg er på fuld mål og 1000, så det var rigtig fedt. Og så bruger jeg de 3 sidste på mig selv. Så det bliver 1. Det bliver 2. Det bliver 3. Nice. Sådan. Altså, nu kender jeg til lidt medicinske behandlinger, men det var meget, det var fedt. Ja, det der sker, når han sådan injicerer dig med det her weave-væske, så ser du det her sådan blå, knitrende af elektricitet, væske, sådan suse gennem venerne på dig, lige bliver op til, hvor du står, så bliver det sådan suse frem og tilbage under huden på dig, der hvor forret er, hvor du kan se det i åbningen af forret. Og så er det som om, at selve væsken sådan, fra indefra og ud styr såret sammen, så det bare lukker sig helt. Wow. Fedt. En helt anden verden, jeg synes. Meget interessant. Nice. Ja, det er en opfindelse, jeg stadig forsøger at gør mere effektiv, så jeg kan... Nu virker meget effektiv. Ja, tak. Går vi ikke med adventure? Du burde gøre det her, sælge det her. Yeah. Should be a professional. Skal vi til Plinden? Ja, lad os gå hen til rådhuset. Han overvinder os ude foran rådhuset. Det var det, han sagde, at vi skulle møde ham snart muligt. Ja, så er vi ved hovedindgangen. Ja, exakt. Ja. Men lad os prøve at se, om vi kan komme udenom der, hvor deres opholdssted må være. Skulle vi ikke komme ind som de nyeste vagter eller et eller andet? Eller jo, men spørgsmålet er, at Flynn har ikke givet mig yderligere instrukser for det her, så I bliver nødt til at være behjælpelige her. Ja. Er der andre end Mianza her i byen, der vil have et fjendtligt forhold til jer? For nu skal vi tænke på, at I kom jo ind i rådhuset forklædt, som de her 2 tieflings. Ja. Ergo, hvis vi møder op
i rådhuset som jeres originale, hvad skal man kalde det, skikkelser, vil der så være andre, der vil antagonisere jer, eller vil det være muligt at møde op i rådhuset, som I er nu, når Myantha nu ikke længere er den Myantha, I kendte for 2 timer siden. Vil det så være muligt at møde op, uden at blive antastet? Altså, vi kan godt forvente, at der muligvis er nogen, der kan genkende os fra sidste gang, vi var her. Hvem der, kunne det der, potentielt være? Ja, der var nogen. Det er nogen, som er tæt på Myantha i hvert fald. Ja, hun havde jo folk omkring sig, og vi var jo... Altså, rådgiver og vagter, og som har bevogtet hende, hun og de har nok snakket og forklaret om os. Ja. Vi ved heller ikke, om hun har givet Flemming Fest nogle ordre til at holde øje med os, men altså... Vil det være... Er I i stand til at kunne... Vi har ikke set på vej her til, hvis man så kan kigge rundt, om der er ikke noget wanted posters eller noget som helst med vores ansigter på nogen steder, er det? Altså, det er jo ikke noget, du har gået og holdt øje med, så rul lidt intelligence check, eller et history check, for at se, om det. Du noget kan... Ja. Du sådan lige kan trænge tilbage og se, om du er noget, du har lagt mærke til. Ikke noget, du har lagt mærke til. Nej. Ikke noget, hvis du har set det, nej, præcis. Og der, hvor jeg står, selvfølgelig vil man måske lige kigge rundt lige, hvad det er, men der kan jeg ikke se noget heller. Det er ikke lige foran dine øjne. hvis man lige pludselig får en tank, jo. Ja, men kan man ikke komme langt med lige at trække hætten op på en kappe, eller? Jamen, altså, jeg har en hood i hvert fald. Hood of protection. Ja. Du kan min horn stikke op, men... Mm. Jo, det er et forsøg værd. Jeg er bare ikke bekendt med de her omgivelser. Så jeg er i tvivl om, hvorvidt vi kan... Nu er vi jo blevet skudt på åben gade på vej hjem fra festival. Så jeg antager, at det ikke er helt utænkeligt, at hvis vi blot færdes ude blandt andre, så vil vi kunne blive antastet igen. Men den der måde, som Flynn plejer at snakke med os, bare ind i hovedet, kan I gøre det med ham? Måske, men ikke i dag. Ja, okay. Altså, jeg tror ikke, der er nogen, der vil overfalde os på åben gade. Altså, vi blev overfaldet midt om natten på vej hjem fra en fest. Det var ikke meningen, at der var nogen, der skulle opdage det. Men jeg tænker, hvis vi bare... Jeg har snakket med folk og sådan noget. Det indikerer vel, at Myantha kun har en magt til en vis grad, så hvis vi blev angrebet på åben gade, og det var fuldstændig ublu Myanthas værk, så ville befolkningen, der var vidne til det her, måske gøre oprør. Ja, det må være vores beskyttelse i så fald. Ja, det er præcis. Det er faktisk meget godt tænkt. Lad os nu bare se at komme derhen så hurtigt som muligt. Så skal vi bare derhen. Så snart vi er sammen med Myantha, så er vi i sikkerhed. Ned med hætterne, og så tager veste. Ja. Okay, så I begynder at gå mod borgmesterens bolig? Ja. Kontor? Ligesom aftalt. Yes. Og I kan hurtigt finde vej, fordi I kender det efterhånden. I kommer lige ned, går ned til havnen igen, går hen og tager hovedvejen, og så videre. Og I kommer op, kan se trappen op, der kan I se, der står et par Flaming Fist-vagt udenfor, og så står der ham... notaren eller sekretæren, hvem det var, ham der kastede magi efter jer inde i Myanthas kontor, står og venter ude foran os. Og han klarede det. Okay. Og så kan han skubbe Flint nemmere imod ham. Ja. Så I går bare hen til ham? Ja, vi er ventet. Okay. Ja. Af Myantha. Men han så jo kampen, som de var tieflings, og... Ja. Nej, jeg, han så mig! Han så dig, men det kan han ikke kan jeg huske. Det kan han ikke huske, men det ved du jo ikke. Nå, nej, det er rigtigt, så jeg tænker, jeg venter bare i baggrunden. Okay. Altså, hvis jeg ser ham, så vil mig og Imper vente i baggrunden, og så sådan... Så lige må jeg gå hen til ham, og sådan... Myantha, venter jeg. Kom indenfor. Så kan jeg gå ind. Du får ham til måske at gå væk, så han ikke ser mig. Han har ikke set jer, han har set mig. Og Imper. Undskyld, herre. Vi har været længe undervejs og er virkelig sultne. Har du mulighed for at hente noget mad til os, eller noget drik, så vi kan spise, mens vi snakker med Myantha?
Altså, jeg kan da helt sikkert skaffe jer noget. Ja. Han går over til en af vagterne. Kan du ikke finde noget mad og drikke? Sådan, det er lidt en kild. Ja, ja, altså. Han er jo ikke tjener, altså. Og ham, Magten, han... jo, selvfølgelig. Han løber afsted. Så. Bare kom indenfor. Og han... Tulmin forsøger så bare sådan at gå bag, lidt bag ved Masakine og Nimue sammen med Imber. Han nikker til dig. Sådan, du, altså, han ser dig tydeligvis, men han lader ikke til at genkende dig. Ja, Tulmin nikker hurtigt tilbage, så går bare videre. Ja, men I kommer ind, for der kan I se, der står yderligere to Flemming Fisk-vagter, og I kan se døren ind til Mirandas kontor er smadret. Hold da, det er her. Og ham der arkivaren, han er ligesom gået med ind, og han siger ligesom, de skal se Miranda. Og vagterne bare reagerer ikke rigtigt. Ja. Bare gå ind til hende. Mirandas darling! Og han følger med ind. Ej. Ja. Jeg går hen og krammer. Ja. Længe siden. Ja. Og krammer sådan lidt akavet, meget sådan lidt underligt, også fordi jeg skal prøve at undgå at vise, at min form er ikke mere som hendes form. Det bliver sådan lidt akavet. Men ja, jeg har fået tilkaldt, fordi vi har været under angreb, og ja, det kan jeg se, der. Jeg har brug for jeres, ekspertise. Vi havde håbet, vi kunne undgå at det her, men det bliver nødvendigt. Der er sket meget i byen. Ja, vores cover er jo ligesom blown nu. Præcis. Jeg tænker, jeg har ting klaret her. Jeg tænker, skal vi, hvis vi nu, lad mig lige gå igennem byen, så I kan se hvordan det står til. Det er længe siden jeg har været her. Jo, altså, vi kom jo for nogle dage siden, men... Ja, det er rigtigt. Ja. Vi har egentlig været i byen. Men lad mig lige vise jer rundt til de forskellige dele. Vi skal måske også lige interessere os for dine øvrige folk, så de ikke tror, at vi er fjendtligt sindet. Ja, det var en god idé. Vender mod rekvaren. Hvad hedder det? Sørg lige for, at vi aflyser hele det her med, at de får fuld selvfølgelig. Det, vi ved godt, den del af operationen er overstået, så de er en del af teamet. Sørg for, at det lå ned gennem rækkerne. Kan du sætte møde op med Flemming Fest, nu du er i gang, og vil gerne snakke med ja, selvfølgelig. Med en repræsentant? Altså nu? Ja. Så skal jeg, hvad skal jeg før? Han bliver sådan, lige det øjeblik, du snakker til ham, bliver sådan meget usikker. Sådan. Altså, skal jeg ned til folkene først, eller skal Flemming Fest? Ja, Flemming Fest først er nok en god idé. Okay, men jeg kan bare sende en besked til obersten. Gør det. Okay, og så går jeg ned og snakker med folkene selvfølgelig. Ja. Yes. Ja. Så jeg sender besked, og så går han egentlig vel ned mod det til folkene? Ja, altså nice. Han går ud af hoveddøren, han tager ikke bagvejen. Ja, nej. Cool, så er vi lidt alene igen, folkens. Vi er alene igen, ikke? Jo, altså bortsett fra døren er stadig åben. Der står Flemming Fisk folk i rummet lige ude foran, så, I skal, ja. Så det er ikke fordi det sådan er helt privat. Nej. Men det kunne være, at vi skulle vise dig, hvor vi har fået logi. Vi er jo nede på krogen. Der har vi vores ting og sådan noget, så. Ja. Vi kan gå derhen. Ja. Kan Flynn vurdere, om vi bare kan handle om en samtale herinde, uden at det ligesom er noget, man hører ude på gang? Altså, I kan i hvert fald prøve. Man så kan I lægge et stykke papir ned og en kuglepen, eller ikke en kuglepen, men nyer ned, hvis det er. Du hiver lige en laptop frem, og så... Ja. Begynder at skrive samtalen, ja. Jeg tænker, vi går en tur. Sige til at oversætte. Sige videre, ja. Ja, vi går lige en tur. Okay. Så er der okay. Jeg tænker, jeg tager med de andre og nikker til vagter på vej ud. Vi er tilbage inden for nogle minutter. Fra fortet af, hvis obersten kommer direkte, så vi er her, inden han kommer tilbage. Inden han kommer. Så tænker jeg, vi bare lige forlader ud. Sørger for, at vi ligesom
bare vi er ude et sted, hvor de ikke ligesom hører sig. Ja, ja, ja. Altså, I kan jo bare gå ud på gaden, og der er det lidt det... noget andet, ikke? Altså, der, altså, der er ikke nogen... Altså, der er selvfølgelig, der er folk og så videre, ikke? Men, mm. Og jeg forklarer situationen til de andre med, jeg har, hvad hedder det, ham, ham bibliotekardyvens hukommelse er, at de kæmpede og vandt kampen. Han har ikke set Tulmin, han ved ikke, om han er. Så er det han, derfor, han nikkede. Ja, han tror... Ja, du forstår det bedre. Jeg tænkte, at han var meget, meget hurtig til at tilgive en hammer mod hovedet. Nej, nej, han fik en overtagelse. Magisk overtagelse. Så han er okay. Okay, du skal lige vide, at da vi gik ned igennem gangen, der endte vi i ja, hendes hovedkvarter, tror jeg. Vi har kæmpet mod masser af hans folk. Ja. Og har blandt andet fået slået Dorothys ihjel. Du ved, ham den anden Dragonborn. Var det før eller efter, I blev jeg selv egentlig? Det var efter. Nej. Men de er døde. Der er ikke nogen, der har set os, som lever. Det er godt. Det er en god ting, tror jeg. Det er nemlig rigtig godt. Ja. Det er nemlig rigtig og, godt. Vi har Myantha i tasken. Ja. Jeg forstår på en anden måde. Jo, det er skrej. Ekstra dimensionel rum, vi har hende i. Vi har ikke... parteret hende i små bitte stykker. Nej, hun er død. Ah, okay, yes. Oh, ja, det hvilket er en samtale, vi skal vende tilbage til, hvordan... Jeg ved det, det er I know. Problematisk dilemma, jeg prøver at påstå. Vores plan var egentlig, at hvad hedder det, overlevere, hvad hedder det, lidt styret til rådet. Det synes jeg egentlig er stadig en god idé. Jeg tænker, okay. jeg prøver at melde, hvad hedder det, Valdas organisation til Flemingfest. Ja, du ser, at du forlader... Selvom at der sker noget under den søgende skude, hvad hedder den ikke? Den søgende profil. Men problemet er, hvad hvis Flemming Fist allerede er indforstået med netop det? Det var min altså, opfattelse. Ja, det var min opfattelse, da vi var i... Jamen, hvis du så melder Myantha til Flemming Fist... Eller melder... Jeg melder ikke, nej, hun er en del af det. Melder hendes organisation til Flemming Fist. Hvad... Hvem skal så sige, at der kommer til at ske noget godt ved det? Det kan lige så vel være, at de opdager, at Myantha står ikke længere for at vedligeholde de her kriminelle aktiviteter. Det er der nogle andre, der kan gøre. Det kan vi da gøre. Det kan være. Men jeg synes bare, at hun, da vi havde første samtale med hende, der gjorde hun alt, hvad hun kunne for ikke, at Flemming Fist-personen hørte om hendes aktiviteter. Der ville hun ikke have, at vi havde en samtale om det. Så jeg tror, at de kan bestikkes. Men jeg tror ikke, de aktivt er med i ting. Men vi kan godt bare lade den være. Okay. Vi kan sagtens lade den ligge, og så kan vi egentlig bare gøre det. Jeg indkalder alle fra rådet, altså fra fagrådet og sådan noget. Værkstedsrådet, The Crafters Guild. Og så fortæller dem, at jeg har lyst til at ændre ledelsestrukturen i byen til, at det bliver et blevet af et council i stedet for af en borgmester. Demokratisk valgt. Council. Ja, og de udvælger en formand på valgrunde, altså med alle stemmer, og det gør de en gang om året eller sådan noget, eller på en gang ved andet år eller sådan noget, eller her, og så kører vi det videre på den måde. Altså, du kan jo sige, at vi er kommet med nyt udefra, og det er vigtigt, at du tager med os derhen, hvor vi skal hen nu. Og derfor bliver du nødt til at forlade borgmesterembedet, men du foreslår det den her måde, vi fortsætter på. Men jeg synes, det er en god idé, hvis man lige får Flemming Fist orienteret om, at der er nogle brødne kar i byen, som man laver uro og steder, så vi kan få nogle af dem fjernet fra gaden. Jo færre af dem, der kan genere ærlige borgere, jo bedre. Ja. Yes. Cool. Så vi skal have fat i alle dem, indkaldt dem, og så bare møde, få dem ved det her møde op på rådhuset. Jeg har jo snakket med dem en gang. Jeg kan godt kaste Mathisen sidste gang for at kalde på ham, jeg allerede snakket med. Hvad ellers måske... Er det også en god idé at snakke med Orst, ikke? Det er vel derfor, du har tilkaldt ham? Ja, det var fordi... Han er orienteret om forandringerne. Ja. Jeg vil fortælle ham om, at jeg sanktionerer, at vi ændrer ledestrukturen. Og jeg vil fortælle ham om, at jeg har opdaget nogle ting på... at der skulle være nogle problemer med det, og så melde det med den søgte profil. At de bør undersøge, hvad der foregår under den bygning.
er det godt det her, Flynn. Jeg tror, det lykkedes for os det her, måske. Ja, lov at håbe, ikke? Jo, altså vi kan blive stadig med i det, men alligevel, ja, forhåbningsfuld, det havde jeg ikke været længe. Mm. Cool. Andet, vi lige skal snakke om, I har dræbt en masse... Ja. Vi har dræbt rigtig mange. Ja. Mad er helt gennemblødt. Ja, hun var virkelig sej. Hun, shit, det var godt, hvad havde en med. Ja. Hun var, hendes mage, altså, det er virkelig optimeret. Det kan noget. Super mage. Ja. Lad os måske vende tilbage, men der er andet, vi skal snakke. Ja, der er noget, vi skal snakke om, men jeg synes ikke, det er tiden og stedet. Nej. Vel, Tullman? Nej, enig. Jeg tænker, vi... det vigtigste er vel at få sat det her i værk så hurtigt som muligt, så der ikke er nogen rester af Miantas organisation, der de samler stumperne og begynder forfra. Så hvis du sætter gang i det, du lige har nævnt, Flynn, så tænker jeg, at det er det bedste. Jeg ved ikke med resten af os, om vi har en aktiv rolle i det. Ej, jeg har brug for jer, vi må i tilfælde af, at der pludselig sker eller... Ja, vi er din følgetong, så synes jeg bare, at du må sætte gang i, hvad der end skal sætte gang i. Jeg tænker, hvis Oberst viser sig at være med i det, så vil jeg hellere ikke være der en eller anden. Men ellers så tror jeg, at det er fint. Yes. Vi er med dig. Nice. Hele vejen. Det kan vi vende tilbage. Efter at have gået en lille tur. Ja. Og fortæller vagterne ved, eller dem, Karne, eller ham der er ved inde ved det rådhuset der, om han ikke kan, sende indkaldelse ud til alle lederne af, altså af den der The Artisan's Guild indkaldt til møde på rådhuset hurtigst muligt. Jo, selvfølgelig, det gør jeg. Og der er også kommet besked fra Flemming Fest. Obersten er på vej inden for en times tid eller sådan noget. Ja, glemmer. Så er på min ankommet noget mad, og så er det bare... Ja, det er der. Det er der ankommet med mad og drikkelse i mellemtiden. Nice. Præcis, der er kommet mad. Flynn finder lige et hjørne, hvor han inde i det der kontor, og så recaster han lige Disguise Self. Hvor længe holder den? En time gang. Vi skal skynde os. Ah nej, jeg har kastet den igen, det er fint. I got spell slots for days. Også fordi, at jeg tænker, at vi bare venter, ikke? Jeg ved ikke, om der er noget andet ved. Ja, det ved jeg ikke, om der er noget, vi gør i mellemtiden. Nej, jeg tror, at fix Inbrek stadig blev medtaget efter alt det, der skete. Så tror jeg, at fix ham lidt. Og sådan en god gammeldags reflavoring af mending. Ja. Tunmin til alt sit sådan... tinkers tools og smithing tools, så han tager bare alle mulige forskellige redskaber og værktøjer frem. Begynder sådan at stå og hamre og hvad der ligner sådan håndborer forskellige steder på Imber, og sådan sætte nye kapsler i, og så flyder han noget væske fra hans egen rustning ind forskellige steder i Imber, der så flyder frit i blandt det her sådan elektricitet, der holder hans metalliske dele sammen, og så begynder de at se lidt mere sunde ud. Mm-hmm. Nice. Jo. Så jeg kaster bare meldingen til, han har fuldt liv. Cool. Yep. Men ellers så så går tiden. Mm-hmm. Og først kommer faktisk altså efter omkring 40 minutter, så kommer slagteren. Nice. Som du har snakket med tidligere. Ja. Kommer ind og sådan. Han ser ikke specielt sådan... Først, når han kommer ind, du kan også se, at han er sådan... Han gider ikke rigtig være her. Sådan virker sådan usikker. Så ser han ligesom de andre, der står der, og så bliver hans ansigt sådan ændret til et meget undrende ansigtsudtryk. Sådan kigger fra Myanta til jer andre og tilbage igen. Og sådan, vi blev hidkaldt. De andre er ved at samle sig. Ja. Vær rolig, ven. Vi har snakket sammen tidligere i dag og i går. Tingene kører, som jeg har tænkt over længe, ville være rigtigt her i byen.
Vi skal nok... Alt skal nok blive godt. Hmm. Okay. Ja, okay. Tag plads, godt. Der er stadig mad tilbage. ja, han sætter sig og begynder at spise. Stadig sådan lidt, ved ikke rigtig, hvad fanden han skal stille op med den her situation. Han tror, han forstår, hvad der foregår, men han er ikke helt sikker. Ja. Vi venter stadig på en dør. Hvornår kommer Carpenteren? men der går lidt yderligere lidt tid, og ikke, der begynder sådan at være sådan lidt sammenstimling? Stimling. Forsamling. Forsamling, der er folk, der stemmer sammen ude foran borgmesterboligen. Der er sådan ligesom sådan en lille plads ude foran, hvor der, I kan sådan høre gennem døren, at der kommer flere og flere stemmer derude. Og efter 10 minutter, så hører I sådan en højere stemme. I hører sådan lidt lyden af hestehår, og en stemme sådan, gør plads! Og så går der et minut, så kan I se en stor mand, rødskulder mand, med krolligt hår, der træder ind ad døren i Flaming Fist uniform. Og han kigger sådan, ja, hvad er der nu, Mianthar? Jeg er glad for, at du kunne finde tid til at komme forbi her, Oberst. Jeg vil ikke helt kalde dig, hvis ikke, fordi det var vigtigt. Mm-hmm. Har du et øjeblik? Nu er jeg her jo. Vi har haft et godt samarbejde igennem sidste tid, men jeg er kommet dertil, hvor jeg tænker, at den her by har brug for noget andet end det, som jeg kan tilbyde den her form, og derfor ønsker jeg at ændre på ledelsestrukturen i den her by, og derfor vil jeg gerne have en ordensmagten til stede for at vidne om denne handling. Derfor har jeg indbudt dig. Du kan se hans ansigt. Han har sådan en ansigt. Complete disbelief. Say what? Ja. Hvad? Hvad? Så hvad siger du? Bare? Så hvad er det, du vil have, der skal ske? Jeg ønsker, at byen skal ledes af et samlet råd af lederne fra de forskellige crafts guilds, og at formandskabet skal gå på omgang valgt mellem de valgt af de forskellige ledere på årlig basis. Okay. Det tror jeg vil sikre orden, og det vil sikre vækst i byen fremadrettet, samt stabilitet. Det kan du da nok have ret i. Han står bare og kigger på hende, fordi... Hvem havde du tænkt skulle stå for den her transformation? Det ville jeg ikke gøre, men da jeg beskrev et stykke lov ind i loven, at jeg gør det her, ønsker jeg, at Flemming Kvist som den udøvende magt i byen vil være til stede til at sanktionere overgangen. Ja. Er det noget, du tænker, at du kan, at I kan være med til? Ja, det er som udgangspunkt. Så lyder det da rigtigt godt. Han kigger også lidt over på ham slagteren der, og sådan. Mm. Og jeg går ud fra, at Trade Guilden også er med på det her. Og sådan, Det lyder som en rigtig god plan. Det er den eneste, der har været på diplomatskole, og derfor kender til lovsystemer i forskellige samfund. Alle andre sådan,
Jeg har prøvet føloralt. Jeg ved selv. Det er virkelig bare sådan. Det er bare hele konceptet af ikke at have et en eller anden form for høj leder. Det er meget meget abstrakt for dem. Men det ville jo måske være godt at have andre end bare craftsmændene i den her styre. Ja, det vil foreslå. Altså, jeg vil jo foreslå, at der burde være nogen fra ordensmagten med også. Ja, jamen en repræsentant for ordensmagten synes jeg giver fin mening. Mm. Men samt alle organisationer har hver en repræsentant, som har en stemme i forhold til udvalgelsen. Hvilket vil betyde, at ordensmagten også vil kunne blande sig i det politiske, men uden at alle ligesom står af på lige fod. Det er konceptet. Ja. Hvad vil du kalde det her nye system? Det er vel et aristokrati. Aristokrati, ja, det er det. Repræsentativ demokrati. Okay. Ja, det er jo virkelig, at det faktisk et bureaukratisk, Er de valgt ind? Var det ikke bare sådan trade skills, der havde små enklave? Ja, det er dem, der vælger borgmesteren. Borgmesteren er folkevalgt. Ah, men så er det repræsentativt demokrati. Ja. Men det er rigtigt, men det er mere meritocracy, fordi at det er jo mere dem, der er med i craft skills. Yeah. Så det er ikke alle, der stemmer. Det er faktisk organisationen, der stemmer. Yeah. Det er... Det er også lige meget. Lige præcis. Ja. Men det synes jeg da, vi skal få sat i værk. Så, altså, hvornår tænker du, at det skal ske? Jeg har indkaldt de andre, og vi er ved at skrive det. Gik over på en masse kine. Kan du ikke lige... jeg tænker også, hvis vi har siddet og spist og sådan noget, det kan godt være, at han allerede prøvede at snakke med Masakine om, at Masakine har en flot håndskrift, og en sikker hånd, og sådan ting, så er, og sådan, ja, og det hedder, det, altså, jeg tror, det hedder ikke ligesom dæmoner, altså ikke demo, så kan det noget andet, noget, der er mere positivt lavet, vi finder på et eller andet, men Flinderson, han har, igen fra demokratisk skolen, han har sådan rimelig godt styr på, hvordan den her, det her setup at se er før, ikke? Jeg tænker, vi får udfældet en tekst. Yes. Ja. Og hvilken rolle vil du selv have i det her, Miranda? Min plan er at træde tilbage som leder, da det ikke, jeg kan ikke, systemet kræver, at magten er delt. Så min opgave nu er jo at etablere systemet, men derefter vil jeg træde tilbage. Du vil sige, du siger det, så står han sådan lige og skuler lidt. Ja! Men han lugter dig et eller andet galt, men det lader ikke til, at han gennemskuer dig. Ja. Der er behov for Miranda i Silverhome, så vi bliver nødt til at drage videre med hende, når det her er på plads. Og hun kigger til ham og giver ham sådan lidt et skævt, nu lipper det på hovedet. Det er jo ikke fordi, jeg holder op med at arbejde, bare fordi, at jeg ikke leder dette sted. Vær tryg ved, at jeg nok skal have hænderne fulde. Ja, det tror jeg på. Men når I ellers er færdige med jeres dokument, så bliver jeg med glæde hjælpe med at håndhæve det. Yes. Har du et sejl med eller lignende til for... Altid. jeg tænker, at de sidste craftsmen dukker vel egentlig også op. Ja, det, altså man kan sige, der er et par stykker, der er sådan der kommet ind, men der står en masse ude foran, men de kan ikke ligesom... Men det er ligesom... Der kommer nogen ind nu, der ligesom bliver sendt ind som repræsentanter, ikke? Udover slagteren, der selvfølgelig stadigvæk sidder der, ikke? Ja. Jeg tænker, at slagteren ligesom kan nikke lidt til dem sådan. Ja. Den er god nok, aktivt. Ja, lige præcis. Ikke? De kommer ind, så går han ligesom over og lige snakker med dem, og lige sådan forklarer dem situationen og sådan. Og der er sådan lidt... Der er en, der går udenfor, og I hører sådan... Begynder I sådan at høre
den højere snak udenfor også, og sådan noget, at det, sådan, det spreder sig, ikke? Ja. Men ellers så, mens folk sådan går og snakker, og sådan diskuterer lidt, og så kunne vi også gøre det, og bla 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 bla, så tænker jeg, at Masakine får skrevet sit lovdokument færdigt. Og mangler et komma. Jeg tænker også Tulmin, som du ved, læser igennem for logiske fejl, ikke? Sådan, hvis det her gælder, så gælder det her. Det ja, men her, det her skal. Jeg tænker, hvis jeg kan spørge lidt ind til Tulmin, hvad han synes, skal vi, fordi vi er også ikke helt enige om, hvordan lov, og så skal sættes op for at tage ærlighed. Ja. Men ved du hvad, jeg synes, ja, vi skal lave et gruppe-check. I tager hver især jeres... så jeg tænker, Flynn ruller karisma. Masakine, ja. Du ruller wisdom, ikke? Eller, eller Dex faktisk. Nej, Dex, du skriver, ikke? Så det er Dex for de calligraphy, ikke? Og Tulmin, du laver et intelligence, og Nimue laver et wisdom check. Sikkert. Er det så flotte checks, eller er det med en proficiency? Fordi det er jo så, vi har jo ikke... Jeg tænker, vi kører bare, nu kører vi bare flade checks. Det er ikke, fordi det er noget specielt. Eller noget. Nej, det er bare for sjovt, hvordan I... Sammen, nat etter, og hvor godt, så vi kan slet ikke gennemskue det her. Så vi kan fælles få godt et dokument, I kan få lavet. Ja, helt sikkert. Men så kender 24. Ja. Så Tulmin, han er sådan lidt... det er jo alligevel, alligevel noget andet, end du sådan er vant til at læse. Og, han har ikke, han er ikke studeret loven så meget. Men, det, han forstår logik, men det der med lov, det er faktisk helt andet. Også lovsprog er noget helt særligt. Men, altså, men stadigvæk med Flinsen erfaring for diplomati og Masakines lækre håndskrift og så Nimue's snus fornuft, kan man sige, for I ligesom flettet det her sammen til at lave noget, der rent faktisk giver mening og som vil kunne sættes i værk, ikke? Nice. Og mad slikker på det også. mad slikker på det. Så ligesom alt sammen med. Ja, det er så godt. Som et stemt. Var der sikker på, at paragraf 2 skulle... Nå, ja. You wished. Ja, ja. Du udlader den. Ja. Du kunne faktisk have sparet hele paragraf 3 og 4, hvis bare du indførte i paragraf 2 at... ja. Utrolig ineffektivt, det her. Men så... Men I får det færdigt, og... Obersten kommer sådan op. Men så skal vi vel bare i gang med at finde ud af, hvem der skal være de første. Der sidder i den her, og der tror jeg, vi skal være især ud i vores egne grupper og finde ud af det. Men vil det ikke også være bedst, hvis vi ikke blander os i den proces, for ikke at... Ja, så vi ikke mudrer det. Altså, det er jeres by, det er jer, der ved, hvad der fungerer, og hvem der kan hvad. Mm. Så. Mm. Det er... Jo, det giver rigtig god mening. Så, men det er meget beundringsværdigt, Marantha. Altså, det er jo nok ikke... Det er jo nok ikke... altså, man kan sige, det har aldrig været en hemmelighed, at vi ikke altid har været, man kan sige, på samme på bølgelængde. Men jeg må sige, det er... Jeg respekterer dig. Det har været under opsejling et stykke tid. Vi har arbejdet på det længe. Mm. Så det er rart at kunne komme hertil. Jeg ved ikke rigtig, hvad jeres rolle har været, men jeg vil sige, vi har researchet for Mjanta. Mjantas eftermæle er for evigt forsejlet som den, der redde byen. Ja, vi har fortsat en masse research for Mjanta, mens vi var væk, og da vi kom tilbage med vores vigtige information. Jeg siger mange tak. Ja, det kunne ikke være sagt bedre. Jeg sætter pris på en statue måske. Kunne man godt. Det ville ikke være urealistisk. Nu ligger du lige, det var fint. Man kunne måske til året til festivalen Garmor måske lige lave en lille sådan en sangkonkurrence eller noget. Ved du hvad? Jeg tror at det fremover skal hedde Myanthafest. Simpelthen. Det synes jeg er en god idé. Det lyder faktisk godt. Vi andre fest. Det. Og med det, at hun faktisk og rejser op, og der bliver sådan stemplet på, at det bliver lagt til sat til lov, og... Så begynder folk at klappe. Ja. Længe leve, Myanta! Men så kan ikke rulle med øjnene.
den græder lidt under illusionen, og det kommer ikke helt igennem, og det sådan, men han er stadigvæk. Og vender sig med både mod alle og siger, og må I drive det her vel? Det er det sted, der ligger at dybt i mit hjerte, og jeg vil altid, på trods af, jeg vil altid holde øje, jeg vil altid, som, hvis I ender i problemer igen, så ser I mig nok igen. Men altså, jeg tænker på det der med de brødne kar, så vi får den til at rulle os. Det er bare lidt værd for det. Så I begynder at gå, eller hvad? Gå ud af... Hvor går I hen nu? Vi er vel bare færdige, vi skal bare tilbage til kronen. Roll credits, ikke? Ja. Klar, I begynder, I går ned og går mod kronen, tænker jeg, ikke? Ja. Og så får de her klapsalver på vejen. Det var slut på sæson 4's afsnit 33. Tak fordi I lyttede med. Husk at like og subscribe, og ses vi næste gang. Turen går til en kåre med.